en time. Hey, skal du ikke have sådan en her med hjem? Det kommer da så sandelig ind på, hvad det er. Jeg skal kun have en, altså. Sov under åben himmel. Kom ud i naturen med hele familien, vennerne. Ja, sådan nogle har jeg altså ikke. Eller bare dig selv. I hele efterårsferien er der mulighed for at komme ud i naturen sammen med en rigtig naturguide. Eller noget, der hedder naturguide. Og der er også fri for mulighed for at sove under åben himmel. Hvis du også synes, det lyder fantastisk, så skal du bare ringe til telefonnummeret. Husk, det kun er i efterårsferien. Ja, og her har du så guiden. Altså Indiana Jones. Altså, han er selvfølgelig ikke Indiana Jones, men han hedder Naturrolf. Okay, det lyder da meget spændende. Hej hej! Det koster faktisk 10 kroner. The next day. Hej, er det dig, der skal sove under åben himmel? Ja. Hvis det er dig, der er Naturrolf, så er det nok dig. Skal jeg. Ja, det koster bare lige 10 kroner. Hvad? 10 kroner? Nu skulle du komme helt. Helvede. Og ved du hvad, det var lige meget. Kom med. Ja, det var også bedre. Det stod heller ikke noget om. Ej, ved du hvad, skal jeg ikke tage den der på dig? Nå. Hvor langt var det, du gik? 1 kilometer, mand. En kun? Ja, slap da af, mand. Nå. Hvorfor har du det med? Jamen, det er jo sådan en bjørne og dotty og sådan noget. Hvad har du taget med? Ja, nu skal du bare se. Jeg har taget de praktiske med. Praktiske? Ja. Se, den her, den kan vi jo for eksempel altid bruge. Og den her, den kan vi jo bruge, hvis vi finder nogle gulerødder. Og hvis vi nu har brug for at slå hinanden, så kan vi bruge den her. Og selvfølgelig, hvis du nu skal spise dine klamme planter, så kan jeg bare spise den her. Ja, den her, den tager lige, fordi hele konceptet i dag, det er, at vi selv skal finde vores mad. Så det er ikke okay. Og vi gider ikke at slå hinanden, så er det ikke særlig god. Den her, nej, den tager du ikke. Hvad skal du bruge med den her? Hvis vi skal lave... Det ved jeg ikke. Hvis vi nu skulle lave et eller andet, så vil vi bruge den. Nej, præcis. Og vi finder ikke nogen gulerødder ude i naturen. Jeg ved ikke, hvad du har lyst med den her. Tager du nogle pinde, og så bare gør sådan her, eller hvad? Hvis vi finder kaniner, så vil vi stjæle os gulerødder. Nå, hvad er klokken? Nå, det er tid på, at vi skal ud og finde noget mad. 3 hours later. Altså, behøver vi virkelig finde vores egen mad i naturen, når jeg alligevel har de der tomater der? Ja, altså vi er i naturen. Du lærer ligesom, hvordan det er at bo i naturen. Så du ikke det på papiret? Og så de her svampe, ikke? De her svampe, hvis du æder dem, så møder du Jesus. Du vil ikke kunne overleve, hvis du æder dem. Men jeg havde heller ikke tænkt mig at spise dem. Ej, vi kommer ned. Hvordan ved jeg, det kan jeg? Tag og kig på dig selv. Det er derovre. Altså, det virker ikke helt. Jo, det er den forkerte vej for helvede. Kan du se noget? Jeg tror, den er flået væk. Men for helvede, du skræmte den. Du flyver den til fucking Sydamerika eller et eller andet.
2 hours later. Så det er en skuffe nu? Ja. Det var lidt på grund af det. Few minutes later. Jeg tror, mine har fået for lidt. Ja, ind med den igen. Jeg tror snart, mine også har fået for meget. Later that night. Nå, går det godt derhjemme? Nej, egentlig ikke. Så det er jo godt nok. Eller, vent lige. Jo, det er fint nok. Nå, ja. Nå, jeg tror snart, din skubvidus er færdig. Ja, det tror jeg. A few moments later. Jeg skal lige på toilet. Ja, så kan du bare gå derud og grave dig et hul. Ja, god idé. Hey! Hey! Kom tilbage nu! Kom tilbage! Kom tilbage! 12 seconds later. Men nu skal du altså sove under åben himmel alene. Ja, jamen, det lyder meget fint. Vent lige, alene? Jeg har glemt min sovepose, og jeg står i sådan en hytte. Der er tilfældigvis ikke plads til en mere. Nej, det er der bestemt ikke. Sov under åben himmel, hvor herre bevares. Yes. Kom ud her. Du er ikke menneskelig bygget mere. Det er bygget til et menneske, det her. Yes. 12 seconds later. Hvorfor er det så koldt? Jeg synes, Ej, hvor er det dejligt at gå aftentur. Nu glæder jeg mig til at komme hjem og sove. Hvem fanden tror du, at det er mig, der har booket det her shelter? Vågn så op nu! Er det dig, mor, holder morgenmad? Vågn så op nu! Hvor er min morgenmad? Jamen, så kan jeg også bare gå. 12 seconds later.
Hey, røvhul! Skal vi ud og fange en vand? Hey! Nej! Luk så op! Den er lidt, ja, den er for gammel. Jeg spiser den. Ja, jeg får mad for den. Jeg skal ikke have mad for den igen. Jeg har sagt til dig, ingen mad for den. Det gik fandme ikke særlig godt. Ja, du fik mad for de 3 uger. Ja, tak. Jeg tror ikke, det er gennem, der kommer nogle flere. Hvad sker der nu med lyset? For helvede, det går ud. Nå, jeg gemmer mig her. Nej, det kan ikke være dig. Det kan ikke være dig. No. Hvor fanden er du henne, dreng? Nej, igen, for fanden, jeg må da her. Hvorfor er du her? Det klarer jeg. Der var du. Skal vi ned og finde noget mad? Nej. Der er nogen, der skal have det her med hjem. Spændende. Skulle du have nogle reklamer med hjem? Jeg tror faktisk, du kunne smage rigtig godt. Sikkert Marit. Hold det helt op. Men altså i det mindste ved jeg da godt, at det aldrig nogensinde kunne finde på at ske i virkeligheden, det der. Nu skal jeg bare finde en naturrolle. Ej, men det kommer aldrig til at ske. Naturrolle er simpelthen så flæk. Det er han simpelthen. Surprise, motherfucker! Sådan her.